Jeg er Ulla Sandbæk, og jeg er en af Alternativets 10 spidskandidater. Det, som jeg gerne vil tale om, det er, at mange politikere inde på Christiansborg, de har været politikere i så mange år, så de slet ikke kender det almindelige liv. De afprøver meget sjældent deres politik på almindelige mennesker og almindelige hverdagssituationer. Og jeg mener, at når man rent faktisk afprøver sin politik på hverdagen, så kommer den nogle gange til at se helt anderledes ud. Det har jeg selv oplevet, da jeg var i Mozambique. Da jeg var i Europaparlamentet, der arbejdede jeg meget med AIDS. Og jeg blev bedt om at tage til Mozambique for at finde ud af, om det ville være bedst at give forældreløse børn, hvis forældre var døde af AIDS, penge, sådan at de fik penge til deres pårørende, eller at det var kirken, som fik pengene. Og inden jeg tog afsted, så tænkte jeg, selvfølgelig skal det være de pårørende, det siger jo sig selv. Det behøver jeg overhovedet ikke at gå ned og undersøge. Men da jeg kom derned, så måtte jeg vende 180 grader, fordi det viste sig, at børnene var hunderede for, at deres pårørende også skulle dø, og det gjorde de jo rent faktisk også. Men kirken var et sikkert sted, hvor de følte sig trygge. Præsten fik ikke AIDS, og præsten havde i øvrigt også et program, hvor børnene kom ind i sådan en slags familiesituation. Der var et lille landbrug, hvor de lærte nogle ting. Der var en lille forretning, hvor de stod og ekspederede i forretningen. De lærte at lave mad. De fik sig en ny familie. Og selvom jeg må sige, at jeg ikke er særlig vild med den katolske kirke og AIDS, fordi de jo ikke vil have, at man bruger preservativer, så klarer de faktisk den her situation rigtig, rigtig godt. Og det er bare en af mange eksempler på, at når man kommer ud i det virkelige liv, når man konfronterer sine politiske idéer med virkeligheden, så bliver man altså ofte, hvis man i øvrigt er sådan indstillet, nødt til at revidere sine opfattelser. Det blev jeg i hvert fald.